Hos Freund Elektronik sælger vi sikrings- og overvågningsudstyr. Vi forhandler blandt andet Fairmax bordtelefonanlæg og adgangskontrol. Vi forhandler også røgalarmer og varmemeldere, rørpostanlæg, pengetransportanlæg, panikbelysning og nødbelysningsarmaturer og samtaleanlæg. Kontakt os allerede i dag. Vi har helt sikkert også det, du lige står og mangler. Du finder os på freund.dk. Freund, vi forstår hinanden med sikkerhed.